Hej alle sammen, velkommen til denne video. I dag har vi fået noget ind ad døren, og det er kæmpestort. Og det er noget til vores pool, og ja, det har jeg tænkt mig at vise jer i denne her video. Og samtidig har jeg tænkt mig at vise jer, hvordan vi ligesom holder vandet i vores spabad og i vores pool. Så følg med på denne her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, Sofia, vil du hjælpe mig i dag med at åbne de pakker, der er kommet? Ja. Det er nogle ting til vores pools og spabad, som er nødvendigt for, at vi kan holde vandet rent og sådan noget. Ja, må jeg ja. Det må du rigtig gerne, ja, hvis du kan. Nå, i denne her, det er bare nogle små ting, men det er ret vigtigt for at holde vandet klart og rent. Og ja, du hiver bare til, du. Åh, sådan. Yes. Lad os prøve at se, hvad der ligger hernede i. Der ligger en masse papir. Det er altså ikke det, vi skal bruge. Der ligger mere papir. Nej, prøv at se her. Er det ikke sådan nogen til at være jo, det her, det ej, er... Der er to i en pakke. Der er nemlig to i en pakke, og jeg har købt tre af dem. Der så der er seks filtre. Ja, nu skal du lige høre. Der er seks filtre, og vi havde faktisk kun ét filter. Jeg havde kun ét filter, og det var 2 år gammelt. Og jeg fik læst, at sådan et filter, det holder cirka 14 dage. Så skal det skiftes ud, og det var faktisk holdt op med at virke, vil jeg sige. Så det er rigtig, rigtig godt, at vi har fået dem her hjem. Nej, men så, nej, det er fint nok. Der løber en lille smule ud. Nå, ja. Nå, kanten. Ja, det er bare kanten der. Jeg troede, det var ja, så det kan være, at vi skal tage kassen ud sådan der. Der løber lidt, det er, lad os lige vise, hvad det er. Sofia, vil du lige tage den der op? pH minus, det er noget syre. Og det dufter, som om man er i en svømmepool. Det er jo fordi, at det er ikke den, der dufter. Den her, den dufter ikke noget. Det her, det er syre, og det sørger for, at pH'en kommer ned. For man vil gerne have en pH, ja, det som ligger omkring 7,2. Og det, der sker med tiden, er, at pH'en den stiger og stiger og stiger, indtil den kan komme over 8 faktisk. Så skal der noget syre i, fordi ellers så kan der begynde at komme bakterier og dyr i og sådan noget. Det her, det er klortabletter. Og det er sådan nogle tabletter, som opløses langsomt. Og det er rigtig, rigtig praktisk. Lige et øjeblik, skal jeg. Det er rigtig praktisk med de der klortabletter, fordi så skal man ikke hele tiden putte klor på. Dem her, ja, kan jeg lige få den igen? Denne her, det er sådan en strip, hedder det. Er det ikke sådan nogle papirer, hvor du kan se, hvor højt vandet er? Nej, ikke højt. Jo, det er det. Hvor koldt det er. Nej. Det er sådan en strip, som, hvor jeg kan måle, om der er det klor i poolen, som der skal være, og om pH'en er fin, og så videre. Så ja, det er de små ting, jeg har købt. Så har jeg jo købt, Sofia. Så har jeg købt en kæmpe, kæmpe ting. Og, det var altså ikke et spagnum, men nej, til poolen. Det er til poolen. Fordi da vi købte poolen, der var et lille, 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 lille bitte filter med. Og, eller en filterpumpe med et lille filter i. Og ja, det var ikke helt nok, synes jeg, til at trække. Det. Der er 6.500 liter vand i vores store bassin, og det kunne den pumpe altså slet ikke klare. Så jeg har købt en stor pumpe, som kan pumpe rigtig mange liter vand i timen, og som kun skal køre måske en time i døgnet. Så den kan I lige få at se her. Ding, ding. Ding, ding. Den er her. En kæmpe, kæmpe kasse. Prøv at se, hvor stor den er i forhold til Sofia. Er det ikke helt vildt? Stor. Jo, lad os prøve at åbne den. Eller også, ved du hvad, vi tager den med ud, du, og så kan vi prøve at sammenligne. Nej, vi henter bare en saks. Så kan vi prøve at sammenligne denne her pumpe med den gamle pumpe, vi havde. Nå, vi har sådan en et net. Fiskestang. En fiskestang, kan man godt kalde det. Jo, jeg tror, det er sommerfuglnetten. Det er bare lige til at tage store ting op i toppen her, ikke? Og så ved jeg ikke, om man kan se det, men vandet er altså ikke helt klart. Kan man se?
Man kan se, at det bliver sådan lidt tåget ned igennem her. Det er nok, fordi vores filter, vores gamle filter ikke rigtig har virket. Så nu vil jeg lige... Jeg har haft det 2 år. Ja, det er meget gammelt. Så nu vil jeg lige vise, hvordan vi skifter filteret. Så. Ja, men se, det er jo simpelthen så smart, så filteret sidder bare inde i denne her. Og den sidder på ydersiden hernede, så man skruer den bare af dernede. Og så det her, det er selve pumpen. Den her, det er den, der suger vand ind og renser det og spytter det ud. Og så er der også et varmeapparat i, sådan, så vandet det hele tiden jeg ser, hvor mange grader der er lige nu. Ja, lad os prøve at se. Det er 35. 35 grader, ja. Se, der er det gamle filter her. Prøv lige at se. Prøv at se forskellen. Man kan godt tage forskel i hvert fald. Nej, det kan man altså godt. Så den her, den ryger i skraldespanden. Ja. Den dur altså ikke mere. På med det nye der. Så se, hvordan det bliver renset. Ja, okay, prøv at se her. Sådan der. Og ned med den der. Og ned med den der. Sådan der. Og så bliver den bare lukket herop. Og så kan vi prøve at sætte den på her. Til brudt. Brudt. Og så bliver den bare lige skruet på her. Jeg ved ikke, kan du se det? Uden at tage kameraet ned i vandet. Ikke så godt. Eller jeg prøver at gå herover. Nu kan du se, den sidder dernede i hvert fald. Ja, den sidder nede under den der runde ting. Nedunder, ja. Og så kan man faktisk mærke, at vandet kommer ud her. Ja, det er ikke noget med, det er varmt. Jo, det er dejligt varmt. Det er faktisk rigtig dejligt varmt. Nå, Sofia, så hvis du lige holder en lille pause, så har jeg... Ja. Nå, så skal vi jo lige se, hvordan det ser ud med pH og... Må vi lige se her? Er det bare sådan nogle pinde? Ja, jeg skulle nok have åbnet den anden, i den anden ende. Det er bare sådan nogle pinde her. Ej, hvor sejt. På kameraet er selvlyst. Er det det? Wow. Altså det der gule farve. Ja. Lidt i vandet. Men de kan så måle pH, det vil sige surhedsgraden i vandet, og om der er nok klor i. Klortabletterne i øvrigt, de sidder nede i den der nede. Kan man se den øverste der? Ja, det kan man godt. Der sidder klortabletter i. Sådan der. Så gør man bare sådan her. Ned med denne her. Upsi. Og så skal man holde den i 15 sekunder, så kan man se her. Jeg kan se, der er næsten ikke noget klor i. Kloren, det er den øverste der. Og den er næsten... 0, den er 0. Nej, den er... en halv måske, ikke? Ja, den er en halv. Ja, den er det ikke nok? Der er sgu mere klor i, ikke? pH'en? pH'en, den er faktisk okay. Den ligger omkring 7,2. Vil jeg sige. Måske endda lavere. Ja, den ligger faktisk okay. Så pH'en er faktisk fin. Der skal mere klor i, det kan jeg se. Ja, hold da op. Den er næsten på 0. Den er næsten på 0, ikke? Jeg skal lige se. Ja, der. Måske ligger den her, ikke? Så, men det var meget godt lige at se. Ja. Så pH'en er fin. Så slukker jeg lige. Ja, gør det. Nå, der er sgu noget klor i, Sofia. Ja, der var for lidt. Der var for lidt. Det her, det var det, der lå dernede. Og, ja, 2,5. Ja, knap og nap, fordi du kan prøve at se, hvor store de i virkeligheden er, ikke? Ja, okay. Så der kommer bare lige nogle nye ned her. Okay, hvor mange skal det være? Jeg fylder den gerne op. Helt der, op. Ikke? Ja, så der. Der var kun 3 i, da vi kiggede. Ja, så nu er der blevet fyldt op med klor her, så skal vi bare lige have låget på. Det har jeg lagt herovre. Så kommer låget på her. Bum, og så kan man låse den der, ikke? Ja. Sådan der. Og så er det bare at skrue den fast her på siden. Sidder den her, hvor vandet kommer ud, ikke? Ja. Så alt vand, der bliver pumpet ud, det kommer igennem der med kloren, ikke? Ja. Nå, nu synes jeg, vi skal pakke den der mega store pumpe ud og prøve at stille ved siden af den gamle pumpe og se forskellen på dem. God idé. God idé. Hold da op, Sofia. Prøv lige at se her. Det her, det er simpelthen, det er pumpen. Hold øje, kan I høre? Der er simpelthen et kammer her, hvor der skal sådan nogle, de hedder filterkugler, dem her. Så filterkuglerne skal herned, det er dem, der renser vandet. Og lad os lige prøve at se, at vores gamle pumpe, Sofia, den står herovre. Den der. Prøv at se, kan I se i forhold til min hånd her? Det her, det er min hånd. Den er cirka lige så høj som min hånd. Og det her, det er så vores nye. Og ja, jeg vil tro, den... Skal vi lige prøve at tage den op her? Jeg vil lige prøve at samle en.
Vi kan lige prøve at samle ind. Mit knæ går dertil. Den går faktisk op til mit knæ her. Den er her. Så stor er den. Så den kan rense rigtig meget vand. Den renser faktisk 10.000 liter vand i timen. Så den skal ikke køre hele tiden. Nå, Sofia, det ser ud som, der er noget, der skal samles her, hva'? Så vi går i gang med at samle, og så kan I se, når vi sætter den til. Så, Sofia, så fik vi bygget vores pumpe der. Og det tog altså faktisk en hel del tid. Men som I kan se, så er det altså ret beskidt, vores vand. Så ja, og jeg dykker på, at den ligger nede på bunden. Ja, der er en del skidt i overfladen der, og... Men I kan se, der er god bevægelse i vandet her, og den kører herovre. Vi har installeret den herovre i vores skur, faktisk. Den står her. Og ja, der skal lige sætte sådan en pakning på der. Den fulgte åbenbart ikke lige med, men der kan I se her, hvordan det her nede, det er pumpen, og heroppe, det er selve kammeret, der renser vandet her, ikke? Og så løber vandet ud af slangerne her. Der står den gamle pumpe der. I kan se størrelsesforskellen der. Og jeg falder helt til der er en rimelig stor forskel. Men der sprøjter vand ud af den. Jeg ved det godt. Det er fordi, vi skal have en pakning på. Nå, Sofia. Det var... hvor blev du af? Jeg falder ned i det der hul. Det var simpelthen det, vi havde tænkt os at vise i dag. Hvordan vi har fået en ny pumpe på vores pool, som gerne skulle kunne rense vand lidt bedre. Og hvordan vi passer vores vand. Vi skal lige have målt noget pH og noget klor halløj her. pH. Og så, skulle den gerne være fin at bade i igen. Ja. Men tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, I synes, det var spændende at se, hvordan vi passer vores pools. Hej hej.